Den her film skal ikke handle om Minecraft overhovedet. Jeg skulle bare have et eller andet at filme. Okay, hvad så YouTube? Ja, velkommen til. Jeg ved godt, at jeg stadigvæk ser men jeg kan altså ikke lige... Jeg kan ikke helt gerne for det, okay? Okay, godt, godt. Men jeg har været lidt nede her for tiden. Jeg har ikke haft det særlig godt, synes jeg. Sådan, overhovedet ikke. Jeg har haft det virkelig dårligt. Jeg har fået taget blodprøve igen, fordi at den sidste puttede et eller andet noget forkert i, og så skulle jeg have taget den igen, og så ramte den forkert, så du skal have taget den en gang til. Åh, det er bare puha. Det er ikke sådan, fordi det er særlig sjovt at få taget blodprøve, især ikke hvis man rammer forkert. Men det ser under skov, men ja, jeg har ikke lige haft det særlig godt her for tiden. Har så lidt dårligt. Nu prøver jeg at virkelig glad, fordi det her, det skal lige være en lille commentary, faktisk et live, fordi jeg sidder og spiller Minecraft, men ikke fordi jeg laver noget. Men jeg ved godt, jeg sagde i starten, at det her ikke lige skulle handle om Minecraft, men jeg ved ikke, hvad fanden der sker for regenerations nu, fordi at prøv at se. Fuck. Genererer et eller andet fucked up shit. Men ja, jeg har bare ikke lige haft det så godt her for tiden. Jeg har faktisk haft det rigtig dårligt. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg har bare været lidt nede, især lige nu, fordi at der er blevet råbt og skræget hjemme hos mig. Hvis du er ny til den her, hvis der er nogen af jer, der er nye til den her channel, fordi jeg har set, der er nogle flere, der er kommet. Jeg har snart 70 subs, og det synes jeg selv er meget fedt, fordi det højeste, jeg nogensinde har fået på en anden kanal, det var, jeg tror det var 48, 49 stykker. Og så jeg er rigtig glad for 70 subs. Selvfølgelig, det tror jeg de fleste er, men altså... Og jeg får de 100, hvilket jeg tror, jeg sagtens ville kunne få. Fordi at, eller nu gider jeg ikke at lyde som en eller anden taber, der bare sidder derhjemme og tror, at jeg kan alt og sådan. Men jeg tror faktisk godt, jeg kan nå at få de 100 subs, hvis jeg lægger mere, flere ting ind til det, fordi at... Altså, som I nok har opdaget, jeg uploader ikke videoer hver dag. No shit. Det er fordi, at hvis du er ny til den her channel, så har du ikke set nogle af mine andre videoer, sjovt nok, eller måske, det har du sikkert, hvis det er, at du har sørget mig. Men det er mest også fordi, at jeg har bare haft det virkelig lort. Og jeg har nogle problemer med min skole, og der er sikkert nogle af jer, der sidder derhjemme og siger, Emil, jeg har hørt det her før. Og ja, det har du nok, hvis du har fulgt kanalen i noget tid. Men dem, der er nye i hvert fald, I skal bare have at vide, jeg er en, der får hjemmeundervisning. Jeg bliver mobbet meget i skolen, og... Eller det gør jo sådan set ikke mere, fordi nu har jeg hjemmeundervisning. Og jeg siger meget og det er der mange, der har klaget over. Og ja, det kan sgu godt være, at der er mange, der har klaget over det, men... Det er faktisk sådan, at jeg får mine ord ud. Altså for eksempel, hvis jeg skal prøve at finde på noget, så skal jeg prøve at sige inden i selveste hovedet, og det kan jeg ikke, fordi så kan jeg ikke komme i tanke om noget. Og der er nogen, der ringer til mig på Skype, så skal det er bare ikke fedt. Men jeg ved ikke lige, hvor lang tid den her kommer til at blive ved med at vare. Men holy shit, der var en tus i min hals, man. Fuck det. Jeg har brød til, man. Men ja, jeg vil i hvert fald sige, at det nye, jeg har spillet noget mere Plague Ops 2. Jeg skal lige have nogle gode gameplays med de nye maps. Og så kommer der commentaries ud, hvor jeg snakker lidt om mappen og sådan, hvad der nu har været sket eller sådan noget. Og ja, yeah. Og så fortæller jeg sådan en lidt sjov historie for blodprøvetesten, hvis I altså har set den her video. Men det var bare sådan en slags hurtig update info video agtig så jeg lige ved, hvorfor jeg ikke lige har uploadet i noget tid. Og til jer, der er nye. Hvorfor jeg ikke er en, der uploader hver dag. Men det var det, YouTube. Vi ses. Okay.